Det her er intet mindre end verdens første elektriske B-SUV. Det er altså en kompakt SUV, men har lidt halvhøj sædeposition, og så er den ovenikøbet en premium SUV. Det her det er nemlig en DS. DS 3 Crossback E-Tense. E-Tense betyder, at den er elektrisk. Samtlige DS-biler fremover, som er elektriske, vil komme til at hedde E-Tense. Og det hedder denne her altså, og den er den første af dem. Ude i motorrummet ligger der en elektromotor. Det er jo meget naturligt. Det er en elektromotor, der yder 136 hestekræfter og et drejningsmoment på, jeg tror, det er 360 Nm. Og derudover, så har man altså lagt et batteri selvfølgelig i bilen, men der har man valgt ikke at udstyre den med et kæmpemæssigt batteri. Man har givet den et 50 kWh batteri, og med det er jeg i stand til at køre i praksis også 320 km. Det er altså rækkevidden. Man kan ovenikøbet på en 100 kW hurtiglader lade den 80% op på omkring en halv times tid, så dermed så har man altså gjort op med det her problem med opladningen, forudsat selvfølgelig, at der er en hurtiglader i nærheden, når man skal lade bilen op. Men det var der da heldigvis, da man lavede den her bil op. Jeg er parat til at køre og give jer en indikation af, hvad det er, den kan. Allerførst, læg lige mærke til, hvor lækker den er. Det er altså et meget lækkert interiør. Nu er det her altså også en premium version af DS3 Crossback E-Tense. Men det er skabt rigtigt. Det her er simpelthen haute couture, som man siger på fransk. Og det er altså en skræddersyet bil. Det er en meget lækker bil. Man ser det også med syningerne her i rettet, og i det her tilfælde altså det lyseret. Man har tre køremodes. Et eco-mode, et normal mode og et lidt mere sportslig mode. Men lad os komme i gang med at køre, som sagt. Man trækker gearvælgeren her hen i drive, og så kører man jo bare. Og der kommer som sædvanligt ikke meget lyd fra sådan en elbil. Og det er jo noget af det lækre, det er jo noget af det komfortabelt, også noget af det, der gør, at når man kører i sådan en eksklusiv bil, som der er tale om her, så får man en lækker følelse, fordi stilhed, det er nu engang lækkert. Hvad mindre man tager i operaren, eller hvor man nu kunne finde på at køre hen med sådan en bil her, der vil man måske gerne have noget lyd, men det er jo lidt anderledes end den motorlyd, som man er så vant til at have i en bil. En anden ting, som også er specielt, det er, at man har skabt denne her fra begyndelsen af som elbil. Da man lavede den første DS3 Crossback, så sagde man, at vi skal altså også have denne her i en elbilsudgave, og det er den simpelthen lavet til. Og det betyder, at man har taget stilling til eksempelvis bagaksen. Bagaksen er anderledes. Den har en Panhard-stang, og den er anderledes end den, man har i den her intorsionsbagaksel, som man har i den almindelige DS3 Crossback. Det er samme frihøjde i øvrigt, men man har ændret på den der bagaksel. Det er en lidt mere avanceret bagaksel med det formål at få plads til batteriet. Fordi selvom batteriet ikke er et kæmpemæssigt magnumbatteri, men er på de der 50 kWh, så fylder det trods alt noget. Det ligger så nede i bunden. Og batteriet er også en del af den afstivende del af bilen, så bilen er forholdsvis vridningsstabil. Og nede bagtil, der underbygges det altså af den der baghjulsophængning, som har givet mere plads, sådan at det ikke er gået ud over bagagekapaciteten. Den er fuldstændig normal, som man har i en bil, der måler lidt over 4 meter i længden, som sådan en DS3 Crossback altså gør. Og fordi man har gjort det på den måde, så har man altså for det første fået batteriet ned, men også fået det skudt bagud og dermed sænket tyngdepunktet og skudt tyngdepunktet bagud. Men man har dermed så også opnået rigtig gode køreegenskaber, som kompenserer for den der merevægt, der er forbundet med det der batteri. Det er faktisk ikke så forfærdeligt tungt. Det er sådan, at batteriet i sig selv vejer 300 kilo, og det giver en merevægt i forhold til en hvilken som helst af de konventionelle DS3 Crossbacks på 255 kilo. Så den vejer altså 255 kilo mere end en af de konventionelle biler. Og 255 kilo er jo trods alt ikke så forfærdeligt meget. Det svarer til, at man fylder passagersæderne op, så har man sådan stort set under normale omstændigheder de der 250 kilo ekstra. Og det har man så i øvrigt kompenseret for allerede der, fordi man skal jo altså også kunne have mennesker i den her bil. Det har man kompenseret for ved at justere, fine-tune affjedring meget fint, så man på den ene side har en meget komfortabel affjedring. Det kan I måske godt mærke. Nu er der 30 km i timens fartbegrænsning i den her lille by. Men I kan måske godt mærke, at den er altså meget blød, når man kører hen over de der lidt rå vejbom, som der er her. Så mærker man dem faktisk ikke meget. Jeg tror, der ser voldsommere ud i optagelsen her, end jeg mærker det i virkeligheden. Så man har altså skabt en komfortabel affjedring, samtidig med, at man egentlig godt kan komme hurtigt igennem kurvene. Og det har jeg gjort ved flere forskellige lejligheder i forbindelse med de her første internationale prøvekørsler af bilen.
Om der lige præcis er mulighed for at demonstrere det for jer herhenne, er jeg ikke sådan 100% skarp på. Men under alle omstændigheder har jeg prøvet det. Og nu er det jo altså ikke nogen racerbil, og det må vi ikke glemme. At den er ikke skabt som en racerbil. Den skal ikke være en racerbil. Den skal være en eksklusiv bil, hvor man sidder lidt højere, hvor man har fornemmelsen af, at man har overblik over tingene, man bliver komfortabelt transporteret. Og så er det altså herligt at kunne køre uden lyd. Så nu måtte vi sætte farten op på til 50 km i timen. Det er sådan, at de her første internationale prøvekørsler, de finder sted i et område vest for Paris. Jeg kører rundt ind i Paris og demonstrerer bilen for jer. Det er sådan lidt og meningsløst lige i øjeblikket, fordi der er temmelig meget trafik. Men herude i sådan en lille landsby, der kan man jo godt gøre det. Og der er i min verden ingen tvivl om, at DS3 Crossback E-Tense i særdeleshed går hen og bliver en bybil, fordi den har den der kompakte størrelse. Den er meget fleksibel, og fordi man sidder der og har lidt overblik over trafikken. Hvis man så vil ud og køre rigtig hurtigt, så er det en lidt anderledes type af bil, man skal have. Så i min verden, der er det her en rigtig god bybil, også en pendlerbil selvfølgelig. Bor man uden for byen, bor man i en lille landsby og skal ind til Paris, eller hvis man er i Danmark, skal ind til København eller Aarhus, eller hvor man nu er henne, så er det en god pendlerbil, fordi man kan komme frem herude, også hvis der ligger sne, og så har man altså samtidig fordelen af, når man kommer ind i byen, at den er nem at parkere, og som sagt, det hele foregår meget komfortabelt. Og så var der jo altså mulighed for lige også at køre lidt hurtigere ude på et stykke almindelig, men forholdsvis ujævn landevej, hvor man altså virkelig har glæde af den komfortable affjedring. Denne her udgave af DS3 Crossback kører meget anderledes end den almindelige konventionelle udgave. Den er meget mere komfortabel, men forbavsende stabil og forbavsende, den styrer forbavsende godt, også igennem kurverne, også hvis det går lidt hurtigt.